Jeg vil nu lave min lokationsstregkode. Det første jeg gør, det er op i nyt. Trykker her. Skriver L 7651 Vapti. Igen her er det meget vigtigt for mig, at jeg går ned og markerer etiket 1. Jeg må ikke stå i masteren, men i etiket 1, så er jeg her. Jeg vælger indsætte en stregkode. I dette tilfælde er lokationen stort A 0101. Det er min lokation. Når jeg laver jeres lokationsstregkode, er det vigtigt, at det er store bogstaver, ellers kan vores gamle PDR ikke scanne den. Jeg vil formatere stregkoden her, for jeg vil gerne have en tekst nedenunder. Jeg viser almindelig tekst på en kode 39 og trykker OK. Bam! Man kan altid kosmetisk gøre den lidt større, hvis det skal være, så den fylder eventuelt lidt mere på papiret. Igen her, hvis du vil kopiere til næste etiket, er det bare at højreklikke nede på etiket 1. Nu har vi 2 etiketter med samme lokation. Men jeg går som vanligt op, bare ændrer det sidste cifre her, og så har jeg næste lokation.